Det er ikke kun de mere almindelige ting som spise, tøj og rejsevaner, der påvirker vores personlige CO2-fodaftryk. Det gør vores investeringer også. Som investor ejer du nemlig en lille del af de virksomheder, der er med i den fond, du investerer din opsparing i. Og dermed også en tilsvarende del af virksomhedernes CO2-udledning. Netop derfor oplyser Nordea Invest om CO2-aftrykket for alle vores aktiefonde. Så du har mulighed for at medregne en fonds miljøpåvirkning på lige vilkår med de mere traditionelle faktorer som afkastmuligheder og risiko, når du vælger, hvordan din opsparing skal investeres. For at sikre en høj grad af pålidelighed, viser vi kun CO2-aftrykket, når vi har CO2-data til rådighed for mindst 70% af en fond. Og vi bruger måleenheden carbonintensitet, som er baseret på data leveret af det internationalt anerkendte investeringsdatahus MSCI. Selve formlen bag CO2-aftrykket er en smule kompliceret. Men kort fortalt bygger den på, hvor mange tons CO2 en virksomhed udleder per tjente million. Samtidig med at den tager højde for, hvor stor en procentdel af virksomhedens udstedte aktier fonden indeholder. Resultatet giver dig en klar idé om, hvorvidt en fonds CO2-udslip er højt eller lavt. Og det kan også bruges til at sammenligne fonde. Husk dog kun at sammenligne fonde, der ligner hinanden og bruger den samme beregningsmetode, da sammenligningen ellers kan være vildledende. Vores fondes CO2-aftryk opdateres løbende hver måned. Alt sammen for at give dig en aktuel, troværdig og gennemskuelig beregning, der kan bruges på lige fod med traditionelle risiko- og afkastfaktorer. Så du altid kan vælge dine investeringer ud fra lige præcis de parametre, som betyder mest for dig og din opsparing.